man skulle kunne lukke fortet helt gastæt, således at man var sikker på, at der ikke var gas i den luft, man blæste ud til folket. Det her, det er altså en af de gassikrede døre. Jeg kom til Stevnport i 1959, og ellers blev det 37 år, jeg var nede. Gasfilterne blev koblet på ventilerne her ved hjælp af min vigtigste opgave. Det var at tage mig af uddannelsen af folk i ABC-beskyttelse, som det hedder. Vi var helt overbevist om, at man ville benytte de våben i tilfælde af 3. verdenskrig. Så har vi den køje, jeg engang har ligget i. Den første skarpe, jeg var med til hernede, det var Cuba-krisen. Og vi anede ikke, hvad der skete, helt ærligt. Man måtte ikke lukke civile ned i undergrunden. Men hvordan gjorde vi så, hvis det var virkeligt? Hvad gør vi så, hvis de står oppe ved porten og går op ind? Vi kunne godt overleve hernede. Også sådan et angreb der. Men til hvad?